Esbjerg og FC Nordsjælland stod over for hinanden for 25. gang i Superligaen på Blue Water Arena søndag eftermiddag. Esbjergenserne åbnede bedst. I de første 10 minutter var det dem, der dominerede, men her er det Patrice Bernier, som dribler sig fri. Lars Winthe kommer godt ud af hjemmeholdets mål og får pareret forsøget fra nordsjællænderen. Ny mulighed til gæsterne. Tobias Mikkelsen helt alene prøver at loppe den over Lars Winthe lidt mere koldblodigt, og så kunne nordsjællænderne være foran. Så er der indkast til hjemmeholdet. Snardersen trykker af fra kanten af feltet, og der er det træværket, som der redder Jesper Hansen og Nordsjælland. De lange indkast var et godt våben for Esbjerg. Her der netop afviklet et mere. Bolden ryger ud til Kian Hansen, og han finder Mikkel Vendenbo inde på midten, og så er hjemmeholdet foran med 1-0. Anden scoring den her sæson af Mikkel Vendenbo. Og mere Esbjerg, som virkelig blomstrede op i halvlegens sidste kvarter. Det var Tim Jansen, som fik sit forsøg pareret af Jesper Hansen. Og så ud af ingenting, så bliver Tobias Mikkelsen sendt fri af Søren Christensen, og han er usvigelig sikker og scorer for 3. kamp i træk og bringer balance i stillingen 1-1. Og det her på et tidspunkt, hvor Esbjerg havde fået Snarderson skade og spillet med en mand i undertal. Anden halvleg knap så begivenhedsrig et forsøg fra Pierre Benson, men det var ikke meget, nordsjællænderne havde at byde på i de sidste 45 minutter. Og drama, det skulle man helt frem til de sidste 10 minutter for at finde. Jesper Hansen helt skævt ud af sit mål, og så en stor mulighed til Jesper Lange, der bliver generet af Daniel Jensen i afslutningsøjeblikket og sender bolden over mål. Og samme Lange var involveret i det mest dramatiske, der skete efter pausen. En duel med Nikolaj Stokholm. En kamp, som ellers foregået fredeligt, slutter med et rødt kort til Jesper Lange, som har en lille hævnagt der på Stokholm og korrekt udvisning af esbjergenseren.